Hej allesammen, så er tid til en ekstra update. Og den her er helt vildt spændende, fordi jeg er nemlig 5 bounces fra at komme op på 400.000. Og det betyder så en ny farve. Og jeg glæder mig så meget til at se, hvad for en farve det er. Og vi tæller ned. 1, 2, 3, 4, et mere. Er I klar? Sådan. Wow, den er grøn. Passer perfekt til bolden. Helt vildt sej farve. Danmark ligger faktisk på 4. pladsen på ranglisten af de lande, der bouncer mest. Og det er på grund af jer. Og I bouncer helt vildt meget. Og PS, nu kan I helt vildt meget se den grønne farve. Den er helt vildt pænt. Prøv at se. Vi ses nok en anden gang. Hej hej.